i Korima, og høvdingens gæstfrihed overstrålede enhver tvivl, der måtte være tilbage hos os. Vores besøg skulle fejres med et festmåltid på ægte Dani-manér. Dagens ret: stegt pattegris med søde kartofler. Her i landsbyen går flere af børnene i skole, men arbejdet i marken er naturligvis stadig det vigtigste. Og selvom næste generation kender til matematik og geografi, så er jeg ikke i tvivl om, at deres stolte traditioner og farverige ceremonier vil leve videre i mange, mange år endnu. Samme aften i mændenes hytte blev der røget tobak og fortalt historier. For få år siden var høvdingen og 3 andre sædvanligvis på arbejde i en af landsbyens marker. De faldt i et baghold, der var lagt af Wasashi-stammen, deres fjende nummer 1. Høvdingen slap allernådigst med overfladiske sår, mens 2 andre blev dræbt af fjendens pile. Mange her i stammen var chokeret over, at angrebet skete så tæt på vores landsby, men jeg var rasende og tog alene afsted, før min sorg var lægt. Det tog mig 3 dage at nå deres landsby, og i ly af nattens mørke sneg jeg mig fra hytte til hytte, ind til de sovende. Jeg havde 6 biler med, og de førte alle døden med sig. Ja, folk siger, at jeg godt kan blive lidt hidsig.